Er det sådan, mit outfit til forestillingen skal have det på hele tiden? Nej, det er jo kun tal og stink, så... Hvorfor har vi ikke haft sådan noget i skolen? Det er lækkert, den er så spændt. Og så er der det her, der er ligesom to lag her. Hvad er det, der skal give dem på, men jeg har gerne det der. Det kommer faktisk op på et oplæg her, som nu står jeg med at næsten strække arme ind. Så kan jeg jo gøre sådan noget her. Så bare langsomt bevæge sig. Det skal vi jo også. Kommer på arbejde.